Hej. Og velkommen til Why Not We Dare. Ja, så vi kan se, så er vi gået lidt i julemode. Lidt tidligt måske. Men, what the hell. Det symboliserer faktisk også lidt, fordi jeg har faktisk gaver med i dag. Så det passer lidt godt ind i juletemaet. Yeah. De andre ved ikke, hvad det er. Det løfter jeg sløret for, det, jamen, når vi har spist det. Må jeg skyde på noget? Nej, det må du ikke. Jo, ja, det der. Det er klammer indhyldt i goodness. Ja. Ja. Det er paneret. Det er simpelthen klammer, jeg har pakket ind i. Er det losser igen? I paneret. Nej, og jeg siger ikke noget. Det er simpelthen den værste julegave, man kan få. Hvad lige? Skal ikke spørge så meget og gøre sådan noget? Og lugter og ser ud som kyletter, bare miniatyr. Kyletter i miniatyr? Ja, kan du huske det? Mm. Jeg vil sgu hellere have kul i sokken. Ej, hvorfor er den så squishy? Jeg ved ikke. Altså, jeg ved godt, hvad det er. Ej, jeg bliver nødt til at... Du får ikke noget nu. Du bliver bare nødt til at bide i det. Du bliver nødt til at bide i det sure æble. Skat, hvad tror du, det er? Ingen anelse. Det dufter jo godt. Det dufter mega godt. Det dufter ligesom sådan nogle kyletter eller ja. Noget. Ja. Ej, det dufter mega godt. Er I klar? Nej. Jo. Nej. Er I klar derude? Ja. Det håber jeg. 1, 2, 3. Velbekomme. Ja. Okay, hvad er det? Au. Det er bøg. Det minder som æggehvid. Hvad er det? Hjerne. Ikke så behagelig konsistens. Hjerne. Ja, jeg tænker også noget hjerne. Det smager, smagen det smager godt, men konsistensen den er hjerne. Knap så behagelig. Nej, jeg fik lige øje på noget her. Nej. Det hjælper jo ikke det der. Er det hjerne? Nej, du ved det der... Du kan ikke engang sammenligne det med torsk. Du ved Pollock. Æggehvid. Æggehvid. Ja. Æggehviden er indersiden, og så skal... Okay, hvad er det? Ja, jeg har gættet det. Ja, det var hjerne. Det minder mig om den der film. Hannibal eller Cannibal? Ja! Hvor han sidder der med den der oppe i hjernen. Og det er med ham der, hvor det er, at han opererer noget af hjernen ud på ham. Ja, nu er det jo ikke en filmanmeldelse, det her. Men nu kan jeg forstå det der, men jeg får bare det der billede og den der... Men er der lidt for creamy til min... Hvad vi mangler, Sarah, det er en nice Chianti til den skide hjerte. Nå, jeg er fra Hannibal. Ja. Smagsmæssigt spiser du videre? Seriøst? Det smager som fisk. Det har seriøst som... Kan du spise det? Ja. Jeg har selv været inde. Du kan gå ind på Danish Grounds Facebook-side, der serverer de også hjerne for folk. Jamen det er ikke så lækkert at få i munden. Nej, jeg bryder mig ikke om konsistensen. Nej, konsistensen er simpelthen ikke. Har du ikke sagt, hvad det var? Havde jeg ikke vidst, hvad det var? Så jeg troede, det var fisk. Jamen, seriøst? Ja, så jeg troede, det var fisk. Jamen, for lidt kogt æg, eller blødkogt æg. Ja, jeg vil da godt lide noget. Jamen, det er faktisk rigtigt. Har du ikke sagt, hvad... Tror du, det ville blive bedre, hvis man gennemstikker det? Ja, det er gennemstikket helt vildt. Ja, du har godt set den, og du har set den. Så du kan jo ikke 2 timers frityrestegle. Det er jo fedt, jo. Det er jo fedt, det smelter jo. Hold mærken. Det er jo rent fedt, det smelter jo bare. Det er simpelthen, det er jo mega blødt, det her. Ja, hvad er det der? Nej, det her, det er mere. Det er fordi, det er fedt, ja, det smelter. Ja, det føles mere mushy, når det er, man skal... Hvor blev det her, det der papir til mig? Okay. Ej, Stefan. Det er jo klamt.
Jeg har brugt min hjerne. Jamen, jeg... Det, havde du ikke lige sagt noget, så havde jeg ikke snart. Jo, ja. Det er sådan en hel... Jamen, det er flaky, sådan. Det er sådan en hel jelly. For mig, så minder det bare... Det smager ikke dårligt. Det er bare mærkeligt og ligesom... Ja. På lidt kogt... jeg ved ikke om... Jeg ved ikke om for mig det er, fordi jeg vidste, hvad det var. Fordi det var sådan... Det var lige creamy nok, tænkte jeg. Men hvad for nogle hjerner er det så? Det er svinehjerne. Når det er svine... Gud, har de ikke større altså, hjerner end det? Det er kun en halv, det der. Det der, det er en halv. Det er en halv? Det er en halv. Hold da op. Nej, jeg skulle ej betale meget hjerne. Ellers minder det mig om det der fedt der, der bliver på overfladen, når du steger... Eller når du koger medister. Ja. Det der... Men det smager ikke dårligt. Smagen er fin nok. Smagen er ganske fin, men konsistensen, den synes jeg godt nok, den er ikke særlig sjov. Altså. Jeg har det vist. Ja, virkelig. Hvad de hedder dem, der man kan få i sådan en pakke af kylletter? Ja. Ja, men de er mega gode. Det er faktisk sådan det. Ja, undercooked. Altså ikke i konsistens. Ej, ikke i konsistens. Ej, konsistens er helt anderledes. Men smagen, lugten. At man, smagen, lugten, og det er kylletter, om igen. Ja. Bortset fra, at det er... Det er lidt mere musik. Yeah. Lidt. Er squishy. Jelly. Så er det. Men ja. Jeg vil håbe, jeg er blevet klogere. Okay. Ja, det vil jeg sgu også. Altså, håbe du bliver blevet klogere. Men jeg vil ikke sige, det er dårligt. Smagen, altså, det er måske blevet tilberedt på en anden måde. Jeg ved det ikke. Ja, lige præcis. Men... Jeg håber, I kunne lide min lille overraskelsesvideo. Og lad os håbe på, at det indvarsler en rigtig, rigtig sjov december måned. Nu er vi godt nok i november, men vi starter lidt tidligt. Det er Black November. Vi teaser lidt, hvad der kommer. Vi teaser, for vi har ikke noget på programmet. Men I behøver ikke at vide alt, jo. Og hvis I kan lide at se vores videoer, så gå for guds skyld ind og like, subscribe og del vores videoer til alle dem, I kender. Fordi vi vil gerne ud på en endnu bredere platform, som vi er i forvejen. Ej, grisehjerne. Hvad? Så er vi her på det. Du hylder ham ud af det nu. Ja. Indtil da, så må I vente til december, før der kommer, i hvert fald til december, før der kommer nyt. Ja. Og indtil da, så hygger jeg derude, og vi ses lige pludselig. Hej.